Jo. Jeg er i Sukia, og det er nede ved de sydlige Kreta, og der har jeg mødt Susse Smedes, og vi har mødtes her i den her by mange gange. Det er en særlig by, og lige nu er vi i en meget smuk gårdhave, som ligger ud til det store hav, og det er en kæmpe strand. Der er en særlig energi her, og jeg har inviteret dig til, at vi skulle lave en lille videohilsen. Og det jeg godt kunne tænke mig at høre dig om, det er, hvad der skete med dig, da du begyndte at skrive her i maj måned, hernede for byen Sukia, for der skete noget særligt. Så prøv at, du tog ned, og hvad var det, der skete? Det, der skete, var, der er flere ting, der hører sammen i det, som skete. For det første var, at jeg tog 4 dage ud for mig selv. Det gør jeg. Ikke så tit, men jeg gør det. Og lige pludselig opdagede jeg, hey, jeg har en mulighed her. Min mand er i Holland, jeg kan få alfahunden passet. Jeg tager til Sukia. Og finder et sted at bo, pakker bilen, og har kun intentionen om noget for mig, uden der er nogen, der skal noget med mig. Hverken ringe til mig, eller skrive til mig, eller have aftaler, eller sessioner, eller nogen ting, kun mig. Og det er sådan set en optimal situation at sætte sig selv i, ikke at have noget, som jeg skal eller vil derude. Og hvad sker der så, da du kommer herned? Så det, der sker, er, at jeg går en tur om aftenen, fordi jeg skal have købt ind og gå op i en lille supermarked. Og da jeg går tilbage, så fanger først, jeg ved ikke, om du kender det der, men der er lige noget, der fanger i en vinkel, hvor man sådan set ikke rigtig ser noget, men man ser noget alligevel. Og jeg kan bare mærke inde i mit hjerte, det her er vigtigt, så jeg går tilbage igen. 2 minutters penge, og så mig selv. Og tænker, hvad i himlens navn er det her? Og det er sådan en kæmpe stor, jeg vil skyde mere end 1 meter, halv meter høj, sådan ligesom en opslagstavle. Men der var et stort billede af Sukia-omgivelserne, og så står der det gamle Syrien, nu siger jeg det på dansk, det står på engelsk. Det gamle Syrien, det oprindelige Sukia. Og så står der en masse tekst, som jeg så også både på græsk og på engelsk, og jeg læser ind i det, står, at det her sted er det sted, som man for oldtiden er. Jeg har ikke præsent alle de der, hvor langt vi er tilbage til, men vi er langt tilbage. Hvor at de mennesker, der skriver og har beretninger og skriver bøger, der man også begynder på det, tager hertil og skriver. Og det skilt og den viden kendte du ikke til, selvom du faktisk er kommet i den by i hvad, 20-30 år? Ja. Aldrig set. Så du har ikke set det skilt før, eller havde den viden? Og hvad, begge dele. Ja, og hvad, da du står der og du køber ind i supermarkedet, og du får den viden, hvad er det så, der sker med dig, da du opdager det? Så tænker jeg, fordi jeg har arbejdet med energi i mange år, og det er det, som mit arbejde også handler om, at alt er energi, og jeg ved udmærket godt, at når noget bliver gentaget mange gange i den samme form, så opstår der en lyskanal. En speciel energi, eller hvad man vil kalde det. Du kan finde det i kirker, hvor der bliver udført bøn på bestemte steder. Du kan finde det overalt i verden. Det, som man kalder for hellige steder. Og jeg har jo aldrig tænkt Sukia ind som det, men jeg tænkte på, at Sukia er ligesom et sted at være, der er stille. Jeg ved om det. Der er en speciel stilhed. Mange mennesker tager hertil igen og igen. Det er det sted, som man taler ikke om det, men det er faktisk mange tager deres aske med af deres partner, hvis de har fortid her sammen, eller også strøger dem her. Så det har de til. Men jeg har haft den i, som
for at kunne tage båden eller vandre over sletten til Lissos. Ja. Og pludselig opdager jeg, Ja. der er noget ganske særligt her. Mm. Så jeg går over bagved og opsøger det gamle område. Altså Suja er også en del af det, men der er jo i tidernes måde, man kan se noget af det gamle flodleje, der var parkering er det sted. Så tilbage til arbejde med energi, viden omkring felter af energi. Så jeg tænker, jamen det er jo for alle. Den ikke synlige verden, sådan set for alle, hvis du kontakter den og er bevidst om det. Så jeg går tilbage til min lejlighed og tager min laptop og sætter intentionen på at gå ind i det felt, som også er her. Altså du går ind i den energi, som er på det her sted, i den her by. Ja. Ja. Og så ved jeg, altså begynder du at skrive. Men du begynder at skrive på en anden måde, end den måde, du plejer at skrive på. Ja. Hvad sker der? Jeg tror, den store forskellen er at gå fra hovedet til hjertet. Jeg tænker ikke noget særligt over, hvad det er, jeg skriver. Jeg er mere optaget af, at jeg har fundet noget, ikke også? Og jeg ved, at jeg kan gå ind i sådan et energifelt, og så se, hvad der sker. Og hvordan er det at skrive på den måde? Det er fyldestgørende på den måde, at jeg oplever, at jeg er i kontakt med det, som ikke er synligt, men som jeg er i kontakt med. Men jeg er i bevidst kontakt med det. Jeg er ikke... Det der er fyldestgørende. Det er ikke udefra, det er en lodret linje. Og jeg ved jo, du begyndte at skrive, og du har simpelthen produceret ret mange fantastiske tekster siden maj måned, hvor du tog herned alene, så det skilt, gik tilbage, åbnede laptoppen, bare begyndte at skrive. Og der er simpelthen, du har jo været i produktion i 4 måneder efter det her, og du vågner hver morgen og skriver noget. Det kommer i de, man kan kalde de tidlige timer, samtidig med at solen står op. Ja. Der er et eller andet, der skifter. Og det gjorde det også, da jeg vendte tilbage til hvor jeg bor på Nordkysten. Ja. Men det der er, hvis du kigger ind i det også, så er det jo et meget stort spektrum af det, som er os alle sammen, så det er nemlig vores følelser. Og altså de tekster, du skriver, handler om vores følelser, og man kunne sige urfølelser, kollektive følelser, det er meget det felt, det er meget, meget dybt, det du skriver. Ikke? Meget dyb visdom om vores liv, eksistens, kunne man kalde det. Ja, og at vi ikke er forskellige, vi er ikke langt fra hinanden, vi er meget tæt på hinanden, og at der er et natur, som spejler os. Hver eneste følelse har en bestemt natur i sig, eller et dyr. Altså, og det synes jeg, det bliver så mere og mere fascinerende, hvordan der er et element hele tiden. Ja. Nu er Jane Goodall lige taget ind til stjernerne, og hendes liv, hele hendes liv, gik jo med at bringe mennesker i kontakt med og passe på naturen. Hvem er hun? Jane Goodall. Nå ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Chimpansernes dronning. Ja. Men det jeg oplever i dag i den proces er jo, hvordan at der er de naturbilleder, som spejler os derinde, og hvordan at det støtter til, at det går så dybt. Og det er jo fordi, at det ligger før sproget. Men jeg vil sige til dig, der lytter med, at du kunne med fordel gå ind og læse nogle af Suses tekster, som du har delt på Facebook. Det er dybe, og der er meget respons på det, du laver. Men hvis vi nu skal her fra Gårdhaven give et råd til andre, der sidder derude og skriver, og som egentlig også gerne vil opleve et gennembrud, som man kunne kalde dit var. Hvilket råd vil du så give, hvis det er, man ønsker sådan et gennembrud? Jamen det vil være at tage hertil. Der er også mange andre steder her på kloden, man kunne tage til. Men tag et sted hen, hvor energien allerede er tilbage. Og hvor du kan glide lige ind. Ja. Tak. Det var et dejligt råd. Men det er jo godt være, at man ikke lige kan rejse, så man kan måske gøre det på en anden måde, når man er derhjemme.
der er fine steder derhjemme, både hvis man bor i Jylland eller på Sjælland, som er meget egen. Der er et sted altså der er de der lysfelter, men de er mange steder. Men i hvert fald finde noget, som man kan sige, at de omgivelser, man har, og den energi, der omkring, støtter op om det. Ja. Det er det. Ja. Altså det findes i det ikke synlige. Det er fedt. Ja. Så det er vores skrivetip her på Sukia.